Jo, er det herovre? Jeg fik altså ikke lige det første mål med. Det klager jeg. Det er altså en lort, det her. Efter, Nina. Jeg kan ikke... Kan stå der? Jeg kan ikke få det hele med dig, Nina. Sådan, det var lidt bedre. Ja. Lukke, lukke, lukke! Kom nu ind i det forsvar! Nej. Kan man se det hele, Nina? Du kan se noget. Er der mange vejen? Ja. Også derovre så? Ej, så mange defenderen nu faktisk. Ja. Er det bedre? Ja!
det kan de ikke. Men det er fordi Karoline, hun så af. Altså ikke, men... Det er de ikke helt styr på. Åh, det er godt spillet. Yes! Flot spillet! Der var lige en, der sov. Ja. Godt udnyttet. Ej. Der skal godt nok lukkes for mere lige i forstånd. Thank you.
skal fandme lige være med her. Ja. Ja. Og hun kommer altså lige et lille skridt længere op. Kommer i far. Ja. Og hun vil. Jeg fatter ikke, det er piberen, hun er skridt over. Nej, det er ikke. Godt dag, Katrine! Du skal simpelthen bakke op, Floyd. Åh, oh, Maja. Åh. Oh. Der var en streg, som fandt af. Så Maja var sådan, at jeg lagde den her. Men det er den samme plads. Jeg rører til hende. Hun skal bare have bolden. Så er det sødt at straffe. Sådan, Annemette! Det var også en total Thank you.
Maja. Det er ikke fordi, de spiller hårdt. Nej, nej. Ja, for satan, ikke lige ind i forsvaret. Lukke, lukke, lukke! Godt, Dine! Så hvis nu jeg sætter den på stop, så fortsætter den vel bare bagefter.